Hvad hedder din forening? Den hedder Aarhus Afro. Og vi har valgt, altså de fleste af vores børn er født her i Aarhus, og vi er oprindeligt fra Afrika, og det er derfor, vi har både navn. Hvad er formålet i foreningen? For at få børnens behov kommer for at nedsætte kriminalitet og være sådan en god forbillede til området og deltage mange aktiviteter, som børnene har brug for at være med. Vi har deltaget i en projekt eller et eller andet netværk, der hedder Sundhedskonference, en aften, som vi har været her sammen med mange forskellige foreninger, både fra arabisk, somalisk og dansk. Og vi havde vores egen projekt, og som vi vil gerne arbejde videre med det. Og vi arbejder med den 12. december til den 13. december, 2 dage. Projekt, og vi er rigtig glade for at vise, hvilken evne vi har, og hvordan vi kan klare det, uden at vi har mange omkring os. Kim, hvad kan du fortælle om den fysiske helhedsplan generelt? Altså, jeg kan kun sige, at vi kører fremad for fuld hast, og det går faktisk rigtig godt. Det er faktisk sådan, at vores etape 2 ligger vi helt op i enden af tidsplanen, så det betyder, at vi forsøger faktisk at forsere fremadrettet nu. Der er mange lokale beboere, der kan se efterhånden den rigtige ændring. Kan du også se det hele? Helt bestemt. Altså, den øverste del af bygaden, som næsten er færdig, fortæller jo lidt om, hvordan det vil komme til at se ud fremadrettet. Og nu her omkring jul, der er vi færdige med at lave Tinesvej om, og så har vi gang i den anden ende, så man kan sige, der kan man også se, hvor vi lander henne, når engang vi får hele bygaden igennem. Er der noget bestemte ting, som folk skal være opmærksomme på? Nej, men man kan sige, at de har den glæde, at når vi kommer til 1. februar cirka, så åbner vi hele Lottesvej, og det betyder så, at man faktisk skal køre fra Gudjonsvej af Lottesvej og op til bygaden, eller af den nye bygade, og ende op ved bazaaren. Annette, det er kulturdag på dagsordenen i aften i Samvirkemøde. Synes du, det er kulturelle aktiviteter nok i området? Ja, jeg synes, vi har rigtig mange, men vi kan selvfølgelig altid have flere. Det er helt sikkert. Har du nogle forslag, hvor du kan give til det ansvarlige i aften? Ja, men jeg synes måske, man skulle lige sætte sig på nogle aktiviteter i forhold til børn, meget små børn, men også ældre i området. Det kan man godt have flere kulturaktiviteter for. Er det fordi, det ikke har været før? Det er ikke nok, det kan jeg så sige. Jeg synes, det er lidt for lidt, specielt for ældre. Der kan man godt tage lidt flere. Har de en konkret forslag? Jeg tænker, at vi har mange ældre, som har brug for at komme ud, og der kan det jo være bango for dem, og det kan også være andre avislæsning, men det kan også være deres historier for, hvor de kommer. Handling Kultur på dagsordenen i aften til Samvirkemøde. Vil du fortælle lidt om det? Ja, det vil jeg gerne. Det er jo ud fra, at der er kommet en evaluering af kulturmidlerne i Gellerup, som var den aftale, vi fik for, at Gellerup-scenen blev nedlagt, at der så er nogle midler, som folk i området kan søge. Og så har der været sådan en løbende diskussion om, hvad kultur er. Fordi kultur kan jo både være mødet mellem mennesker, men det kan også være det, at man frembringer noget musik, noget litteratur, noget scenekunst, forskellige andre ting. Så det, hvad det er, kulturmidlerne egentlig skal bruges til, det er sådan en løbende diskussion, vi har. Er det til foreningerne, som laver noget fælles, noget folkeligt, eller er det til kunstnerne, der kommer med et eller andet unikt og specielt, som også kan beskrive Gellerup? Det der spænd imellem det folkelige og det fine kulturelle, det er det, vi skal snakke om i dag. Hvis lokale folk ønsker at have sådan nogle kulturelle aktiviteter, eller flere af dem, vil du støtte det? Det synes jeg da bestemt. Jeg tænker jo både mødet mellem mennesker og det, man har en sag at være fælles om, som kunne være en folkelig eller en finkulturel sag, det er sådan set ligegyldigt. Men det, at folk de går sammen og laver noget for området, det synes jeg er meget, meget væsentligt. Når man tænker på det fysiske ændringer i området, det kører jo, kan man sige, efter plan. Er du også som ansvarlig for den sociale helhedsplan tilfreds generelt? Det er. Vi har lige fået lavet en evaluering, den har jeg læst, som handler om altså hvordan hvor det er gået med vores ting, og det går generelt rigtig, rigtig godt. Der er enormt stor opbakning i vores projekt, og når de ting, vi skal. Så jo, jeg er glad. Jeg er en glad mand.